Jeg vil fortælle lidt om, hvordan man deltager i et såkaldt live løb, det vil sige en session, hvor vi er mange, der samtidig kører i den samme session eller i det samme løb. Det foregår typisk på den måde, at en løbsarrangør egentlig starter et løb op selv, ligesom du selv vil gøre, når du kører alene. Og det gælder så for os andre om at finde det løb og joine ind på det og deltage i det. Det foregår på den måde, at du starter din simulator op, logger ind, som du plejer. Og det vi nu skal, det er at finde her i menupunktet Live, finde et af de løb, som nu er det relevante. Det er jo vigtigt, at man deltager i det rigtige løb, ellers så ja, er man jo ikke med i løbet. Så det kan man jo gøre ved at kigge løbene igennem, se hvem der deltager, og så på den måde finde det rigtige. Man kan også have aftalt, hvad løbet hedder. Så har det et eller andet navn, Bilbao. Og så kan man være sikker på, at det er den rigtige mand eller løbsarrangør, der er inde i det løb. Det kan være rigtig svært at finde det rigtige løb på den her måde. Derfor er der en smart måde at bruge en filterfunktion ved at trykke filter og pil til højre. Så har man nu mulighed for at søge på enten et brugernavn eller på løbsnavnet eller rutenavnet som sådan. Kender du løbsarrangørens brugernavn, så kan du taste det ind. Kender du ruten, så kan du taste det ind. For eksempel, nu har vi Bilbao. Bilbao der. Så kan jeg trykke Bilbao og trykke Apply. Nu vil I så se, at der kommer kun to løb i det her filter, og det er fordi, der står Bilbao i begge de to løbs navn. Hvis vi tager ham her, så kan man se, det er arrangeret af en, der hedder Roberto. Tager vi den anden, så kan vi se, at det er arrangeret af en, der hedder Chucho. Nu skal jeg lige tilbage igen her. Ham her, han hed Roberto. Havde jeg nu vidst, at min arrangør, han hed Roberto, så kunne jeg også have valgt at skrive Roberto her og trykke Apply. Og som I ser, så vil jeg så kun få ét løb frem. Havde der nu været flere brugere herinde, der hed et eller andet med Roberto, så havde jeg igen fået flere forskellige løb frem. Så her er man nødt til lige at have så meget information som muligt, så man bedst muligt finder det rigtige løb. Når du har fundet løbet, så er der et her. Trykker du Detail, og så har du mulighed for at være tilskuer, trykker Watch, så kan du se løbet, du kan lave tilråb, og du kan skrive på vejen til rytterne, eller du trykker Start, hvis du vil være med. Jeg vil gerne være med. Nu har jeg ikke nogen træner koblet til min simulator, så derfor så får jeg den her besked, men jeg ønsker at fortsætte, og loader så sessionen ind. Nu ender jeg ind i en warm-up-periode. Typisk har arrangøren jo startet løbet op 10 minutter før den aftalte starttid, og man har så mulighed for at joine ind på løbet i de 10 minutter. Nu er det 5 minutter gået af warm-up'en, så vi venter så 5 minutter, for at startet går. Jeg sætter lige videoen på pause og kommer tilbage igen om 4 minutter. Så er jeg tilbage igen. Nu kan I se, der er 37 sekunder til start. Husk hele tiden på, at det er løbsarrangøren, der bestemmer, hvornår starten går. Og enten vælger han at lade warm-up-perioden løbe ud, eller også så vælger han at starte løbet på et eller andet tidspunkt. Det, der er afgørende lige nu, det er, at inden løbet starter, skal du være helt nede i 0. Du må altså ikke træde rundt på cyklen. Alle speedometre skal vise 0, inden starten går. Ellers så kommer du ganske enkelt ikke afsted. Lad os se, hvad der sker. 7 sekunder til start. Og du gør bare klar, og så får du i nedtællingen. Der skal være 0 hastighed. Der må du først starte. Hvis du starter med at cykle, inden den der besked kommer, så kommer du ganske enkelt ikke afsted. Men nu er løbet i gang, og så er det bare at give den gas derudad. Sker der det, at du falder af løbet, af en eller anden årsag. Det sker jo en gang imellem. Så er der altid muligheden for at komme tilbage i løbet ved at følge hele proceduren en gang til. Det er tilbage i live. Finde et søgekriterie. Du skal så finde et søgekriterie, for ellers er det ikke sikkert, at du kan se løbet under live. Men du kan altid finde løbet ved at søge efter det.
Så søg efter din løbsarrangørs brugernavn, eller løbets navn, eller et eller andet, der kan finde dig tilbage. Tryk start igen. Du vil så blive spurgt, om du vil starte forfra i løbet, eller starte ved den sidste rytter i løbet. Det vil så være smart at vælge den sidste rytter i løbet. Så kan du trykke start, og så er du inde i løbet på den position, og er ligesom klar til at kæmpe dig op igen. Så der er kun at sige rigtig god tur.